Lad os kigge på beviset for denne her topunktsformel her, ikke? Så det vi gerne vil bevise, det er, hvis vi har sådan to punkter, så kan vi finde den eksponentielle funktion, der går igennem den ved at tage a er lige med x2 minus x1. Den x2 det minus x1, det rod af y2 divideret med y1. Og b, det er så det udtryk, der står her, ikke? Så det er de to ting, jeg gerne vil bevise. Så nu har de lavet min tegning igen her. Og på en eller anden måde skal vi jo starte det op. Og nu ved jeg jo ikke, om I kan huske beviset for topunktsformen for den lineære funktion. Men ideen her er lidt det samme. Vi kigger på de to punkter, og så skriver vi ind, hvad vi ved. Så vi ved jo selvfølgelig, at hvis vi sætter x1 ind i stedet for x heroppe i forskriften, så får vi jo y1 ind der, ikke? Fordi det er jo derfor, den ligger på... Ja, det er jo ligesom en af de ting, der er givet, ikke? Så vi har, at y1, det må være lige med b gange a i x1. Og vi har nøjagtigt det samme for y2. Så y2, det får vi ved at sætte x2 ind i forskriften, så y2 må være b gange a i x2. Så får jeg den idé, at jeg simpelthen dividerer de to ligninger med hinanden. Så jeg siger, hvad y2 divideret med y1, hvad er den lige med? Men y2 divideret med y1, det må jo være, ja y2, det var jo b gange a i x2, det. Og så dividerer med b gange a i x1. Og så kan jeg se, at mange af mine gule, at b går ud med b. Så det her, det bliver jo bare a i x2, det dividerer med a i x1. Og så bruger jeg en potensregnregel. Og hvad for en potensregnregel skal jeg måske bruge? Jeg bruger den potensregnregel, der siger, at a i p, det dividerer med a i q, det lige med a i p minus q. Fordi det er jo præcis det, jeg har stående. Det er præcis det, jeg har stående her. Ikke? Så jeg skriver videre. At det her det er jo så det samme som at y2 divideret med y1. Og det er lige med a i x2 minus x1. Og det er jo a, jeg er interesseret i at få. Og hvordan finder jeg a? Jamen, forestil jer nu, at jeg lige vil sige, jeg ved ikke engang, om jeg kan. Men hvis vi nu har, at a i tredje er lige med 17. Hvordan finder jeg så a? Ja, så må a, det må være lige med den tredje rod af 17, ikke? I hvert fald, hvis a er positiv, og det er den jo her. Og hvis man har a i femte er lige med 17, jamen så må a være den femte rod af 17, ikke? Altså jeg kommer af med i femte ved at tage den femte rod, ikke? Så jeg gør selvfølgelig det samme her. Når jeg skal have fat i mit a, så tager jeg den x2 minus x1 rod på begge sider. Så forsvinder det jo herover, og så her kommer der til at stå den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y. Så sådan har jeg bevist det her. Okay, godt nok. Så nu kender jeg A. Hvordan pokker finder jeg så B? Ja, der kan jeg jo bare gå op i en af de her ligninger her. Så det gør jeg. Og jeg kan vælge den ligning der, eller jeg kan vælge den ligning der. Det er sådan set ligegyldigt. Nu tager jeg bare den øverste. Og så isolerer jeg B, for jeg kender jo alt det andet. Jeg kender Y1, og jeg kender A. Den har jo lige regnet ud, og så kender jeg X1. Så jeg skal bare isolere B, og det gør jeg ved at dividere med A i X1 på begge sider. Så kommer der til at stå B er lige med Y1 divideret med A i X1. Husk, jeg kan altid bytte rundt på højre og venstre siden, ikke? Fordi hvis venstre siden er lige med højre siden, så er højre siden altså også lige med venstre siden, ikke? Så, ja. Så, ja. Og så har jeg bevist de her to formler, jeg gerne vil. Så det var egentlig bare så nemt som det. Så det var det.